Velkommen til Bos Verden og TV Kronjylland, hvor vi har besøg af Jonas Brix Damborg, som har stoppet karrieren. Jonas, inden vi kommer videre med, hvorfor du stoppede osv., så starter det jo faktisk et helt andet sted. Folk tror, du kommer fra Randers af, men det gør du jo oprindeligt ikke, hva'? Nej, det gør jeg ikke. Men som du siger, så er der faktisk rigtig mange, der tror der også. Dem, der sådan ikke kender mig sådan helt, men måske mest igennem fodbold, så er de ikke i tvivl om, at jeg kommer fra Randers. Men det gør jeg ikke. Jeg har med hele min barndom boet i Skørping, lidt nord for Hobro, hvor jeg også tidligere har spillet her senest. Og det er der, jeg har haft min fodboldopvækst, hvis man kan sige det sådan. Og har brugt rigtig meget af min barndomsfodbold. Så det er der, jeg kommer fra. Mine forældre bor der i øvrigt stadig, så jeg kommer af og til stadigvæk i Skørping. Så havde vi i det sidste år i junior, som det hedder, det er jo det, der hedder U17 nu, tror jeg, ja. Der havde vi ikke nok spillere til, at vi kunne stille et hold, så der havde jeg lige en afstikker til nabobyen i Støvring. Ja. Derfra gik det så videre til Hesselgods, hvor det tog fart, fordi på det tidspunkt var det ikke noget stort talent. Det er måske også det, som folk egentlig hæfter sig lidt ved, det er, du har virkelig været arbejdsmand, altså med stort A. Ja. Fordi selve talentet, kan man sige, selvfølgelig har man talent, når man har været Superliga-spiller osv., men måske ikke det talent, som kunne have båret dig helt videre til udlandet osv. Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke haft. Og det har det egentlig også fint med. Ja. Jeg synes, at det for mig selv er det også en kæmpe sejr, at jeg har kunne vinde over nogen, der måske var større talenter, via det, som du siger, med en stor arbejdsmoral. Og det er klart, specielt da jeg mødte ind på Hesselgods i Grenås, fodboldskolen derude, der kunne jeg tydeligt se, at der var noget andet, der skulle gøre mig gældende. At det var ikke mit talent, men det med at kan løbe hurtigt og slå hårdt, han har sagt, det kan også skabe en karriere. Ja. Det er jo, altså det er jo vanvittigt, når man tænker sådan lidt på det, som gud, du er jo en af dem, en af legenderne fra Randers FC fra 6 fra pokalfinalen. Du har jo vundet pokalfinalen og det hele, ikke? Ja, det er sindssygt, og ja. det var jo helt nostalgisk og ligesom at komme tilbage og Memory Lane nu her, hvor de vinder den seneste igen, og man får alle de der følelser op i det, og det, alt det, som Randers FC havde gjort for at kigge tilbage på den tid fra 2006, og nu skal jeg også være med i en comeback-kamp inde på Randers Stadion her, før FCK-kampen, sammen med nogle af de helt store lærermesterne fra dengang, jeg rykkede op i Randers. Så det har været sindssygt fedt at være med, og det er en tid, som jeg ser tilbage med, og jeg synes da også, at jeg har gjort mit indtryk på det hold og den tid, som jeg har været i Randers. Men du bliver hentet direkte ind til Randers FC, ikke? Jo. Til førsteholdstruppen? Ja, nej. Altså, det var stadigvæk som det, der så hedder U19 nu. Ja. Jeg spillede jo bare i Støvring der, som var når Junior B, U17B hedder det, hvad det hedder i nogle dage. Men var overhovedet ikke noget. Men så spillede vi en træningskamp mod Randers og AGF, hvor Dirk Rooney var ude at kigge. Og han ville så gerne have mig ind, og det synes Peter Elstrup så heldigvis også var en god idé. Og så derfra så arbejder og beder jeg mig ligesom hårdt ind. Men på det tidspunkt var der også nogen, der fik ungdomskontrakter før mig, og jeg var den sidste i rækken. Og det irriterede mig lidt, men dem fik jeg også et mig ind på. Ja. Altså, når du tænker tilbage på dengang, hvad var det, der, hvem er det, der har betydet noget i din karriere, for du egentlig ender, hvor du egentlig ender? Altså, helt fra ungdomsårene og så videre. Åh, det er virkelig. Altså, man har så meget med at snakke lidt om træner på højt niveau og så videre. Men det er jo ligesom dem, der giver dig interessen for fodbolden og glæden ved fodbolden. Det er jo egentlig, hvor du starter helt ned. Ja, jamen det er rigtigt. Altså det, som vi snakker om, så var der jo Støvring og Skørping-tiden der, ikke? Men det var jo nok mere at finde en fritidsinteresse, fordi det gjorde man jo, og det gør man jo stadigvæk. Og jeg hyggede mig, og jeg kunne godt se, at jeg var jo den bedste på det tidspunkt, blandt den gruppe, jeg var i. Men niveauet var jo ikke godt. Men jeg tror, at der det går op for mig, og det begynder at tage fart, og der hvor jeg udvikler mig rigtig meget som fodboldspiller, det er da jeg kommer på Hesselgods. Har træner som Flemming Poulsen, Kent Nielsen, Lars Lundqvist, Finn Trækker.
De gjorde virkelig stort indtryk på mig, og de har lært mig sindssygt meget. Og det var også dem, der sådan lærte at være ydmyg, og også være hårdarbejdende, og hvad der kræves. Men også fordi, at de kunne se, at jeg havde nogle af de krummer, som jeg havde. Så de havde en vanvittig stor tillid til mig, og det var med til, at jeg voksede på det år der. Men det er jo ikke noget, du kan lære, det der med at være ydmyg. Jo, det synes jeg faktisk godt, du kan. Altså, det er jo lidt de omgivelser, du er i. Og der tror jeg, at derude var alle jo over en kamp. Om det var, der var også nogen fra Brøndby på det tidspunkt, der var over på den fodboldskole. Og det var altså lige meget, om det var bundemanden eller bunderøven fra Skørping, Jonas, eller det var Dennis fra Brøndby, så var vi alle sammen lige. Og der altså, det kunne lige så vel være ham, der blev smidt ud og løb en lang tur, fordi der var det måske også lidt i jantelovn, du skal ikke tro, du er noget. Og på den måde, så får du også en ydmyg banket ind i dig på den måde, synes jeg. Ja. Altså, du kommer til Randers. Du er med i den der pokalfinale. Der er noget med, og det er det, som mange snakker om, du er sgu altid i form. Men der var også i styrkelokalet, brækker du ryggen, eller hvad er det for noget? Ja, der var jo ung og dum. Men ja, altså, så jeg har jo altid forsøgt mig at holde mig i god form, fordi jeg vidste jo også godt, at det er jo der, jeg har skulle gøre mig bedre end de andre. Fordi jeg tog ikke 10 mere end de andre på foden. Nej. Så jeg skulle finde mine ting, hvor jeg kunne stikke ud på, og det har været en af det ene. Og som du siger, så har jeg forsøgt at holde min styrketræning, og den dag, hvor jeg var i ryggen, der gik det måske lige godt nok, eller dårligt, som om man vil. Men det var jeg var lige startet i skole igen, og var kørt frem og tilbage mellem Grenå, og vi havde fået lavet et nyt styrketræningsprogram, og den skulle have en over nakken, men og jeg, som jeg måske altid har været meget pligtopfyldende, så har jeg bare fulgt tingene. Men der var simpelthen for mange kilo til, at den lille krop, den kunne følge med. Og så blev jeg trykket sammen. Nej. Ja. Men jeg fik en god svedtur. Det var ikke, fordi det gjorde sig så ondt. Jeg fik en god svedtur, og så kørte jeg op til Finn Thomsen. Og så sagde han, at det var, hvad vi lige skal have tjekket det der. Og så, ja, så taler historien lidt sit eget sprog, at så havde jeg desværre brækket ryggen. Ja. Heldigvis var det ikke så galt. Det lyder jo alvorligt, når man har brækket ryggen, og det kunne det også have været. Jeg kunne heldigvis nøjes med et korset i en 3 måneder, men havde det været få millimeter den ene vej i rygsøjlen der, så havde det nok alligevel betydet, at jeg var kommet her i en kørestol. Ja. Så det sætter også tingene i perspektiv, men det har det nok først gjort her senere, fordi dengang, da det skete, der var jeg jo ikke særlig gammel, og der kører man jo bare på, og man er ung, og siger, at det jeg er urørlig. Ja. Ja, du er 35 år i dag. Jeg sad og spekulerer på, hold op egentlig, altså, fordi det er jo mange år, du har været med efterhånden, ikke? Jo. Den pokalfinale, og det Randers FC-hold, som du kommer ind på, det er jo der, hvor Randers FC er ved ligesom at lave et fundament og ligesom bygge en stor klub ud fra. Mm-hmm. Du har en Lars Olsen som træner, tidligere EM-held osv. Ikke? Jo. Hvordan husker du den periode? Hvad vanvittigt fed og vanvittigt lærerig. Altså, og det tror jeg også, at det har været der, jeg har fået bygget mit fundament, som du også snakker om med Randers, var i gang med at bygge deres. Men det er også der, jeg får bygget mit fundament for min videre karriere. Altså, jeg kunne lynhurtigt mærke, at jeg fik rimelig stor respekt i truppen, blandt mange prominente navne, som Ralf Pedersen, Søren Pedersen, Stig Tøfting, John Sandberg, Martinez, Lars Larsen. Der var mange store navne, men jeg tilpassede mig rimelig hurtigt og gav den en over nakken. Og det kunne jeg mærke, det havde de respekt for. Og på den måde så vandt jeg hurtigt tillid og respekt ved dem, og på den måde har det også været noget med, at de grundsten, som de har båret ind i min karriere, dem har jeg også taget med videre, og det er jo det, der har båret mig langt. Ja. Det var jo store navne, kan man sige, som du egentlig
ligesom skal finde din vej i, kan man sige, ind i Randers FC. Hvordan husker du også sådan noget som pokalfinalen? Det var faktisk en vild tid, den der. Altså, fordi det var jo, som vi snakkede om, jeg havde jo brækket ryggen lige op til, og vi blev ved med at gøre det godt der. Vi var jo fra vinteren der, det var lige efter vinterpausen, at jeg havde brækket ryggen, og der var vi jo stadigvæk med i pokalen, så det var sådan lidt et mål for mig, at jeg skulle tilbage, men jeg vidste jo heller ikke, hvad omfang den her rygskade, den ville koste. Så jeg tror også, det der skete, det var jo så, at jeg nåede at blive klar og fik fuld tid i den der pokalfinale, og samtidig blev jeg også student i omkring den der periode, og vi havde også oprykning til Superligaen, så der var rigtig mange ting, og det er først, jeg tror faktisk det er først her de seneste par år, at jeg har forstået, hvad det var, der skete der, og hvor mange fede ting, der egentlig skete, og hvor stort det egentlig var. Ja. Fordi det var stort, og det var rigtig fedt, men dengang der kørte det bare, og altså på vej hjem i bussen for pokalfinalen, så var det jo allerede forberedelse på... Til Koldingkampen om søndagen, ikke? Ja, præcis. Og ja. Jeg kan huske, alle mine klassekammerater, de festede jo dagen inden pokalfinalen, hvor at, det er jo også noget, som man ser tilbage på. Og jeg kan huske, jeg sad der og drak en rød sodavand, og de andre, de var jo stang Bacardi, men der måtte jeg jo tage tidligt hjem. Og det er jo vanvittigt glad for den dag i dag, selvom jeg... Den del har jeg jo ikke fået med, men mine klassekammerater havde jo fuld forståelse for det, og jeg er glad for, at jeg så har fået den oplevelse, som de trods alt ikke har fået. Lige præcis, hvad man kan sige, hvis du holder det op mod rød sodavand, pokalfinale eller stang Bacardi, så er pokalfinalen nok lidt sjovere, kan man sige, et eller andet sted. Jeg skal nok blive stang Bacardi. Du har aldrig følt, du har manglet det der? Altså, sådan ligesom mistet noget ved, at du har været så topprofessionel, som du har været? Både og, vil jeg sige. Der er der nogle gange, hvor man har tænkt, at det kunne også være fedt. Jeg tror faktisk mere også det her med her på de senere år, hvor man godt kunne have tænkt sig at komme ud og hygge med kammeraterne, få noget god mad og drikke et glas vin og sådan nogle ting. Men jeg har bare fået så mange sindssygt fede oplevelser i fodbold, som mange af mine kammerater og min familie måske ikke har fået. Så det har jeg valgt at fokusere på, og så ved jeg godt, at der har været flere afbud, end min bror for eksempel har givet til familiefødselsdage og sådan nogle ting. Men det er jo den vej, altså alle ting har sine omkostninger, og jeg synes, jeg er blevet beriget mere, end jeg er blevet taget fra. Altså det der med at spille fodbold, det er jo en bestemt tilværelse, kan man sige. Mm-hmm. Så det der med, at lige pludselig skal du stoppe med fodbold, det bliver også en helt anden verden. Men inden vi kommer dertil, så ryger du så videre til Hobro, efter at have spillet i Randers FC nogle år. Det er jo, man kan sige, altså du har jo vitterlig i din karriere ramt de ting, der bare har været skillesættende, også for dansk fodbold, kan man sige, et eller andet sted. Ikke? Ja. For et Hobro-hold fik i den grad sat sit aftryk. Ja. Da du bliver hentet til Hobro, hvad er planen helt præcis der med det Hobro-mandskab? Jamen, planen er egentlig bare, at vi skal overleve i første division. Vi havde jo, eller de havde jo lige var rykket op sæsonen før, havde klaret ærterne. Og ja, altså i første division var Hobro jo stadigvæk en rigtig lille spiller på det tidspunkt, det mindste budget, og var kæmpe favorit til at rykke ned. Så jeg havde en rigtig god snak med Jens Hammer over sommeren der, og han ville mig rigtig gerne. Og det fik jeg også mod på at prøve af, og en periode i Randers til sidst, hvor jeg ikke spillede ret meget, var tanken om, at jeg lige skulle have kickstartet min karriere igen. Men dengang var det bare, at vi skulle overleve. Ja. Men jeg tror aldrig, der har aldrig været ambition om, at vi skulle rykke op i Hobro. Så det kom jo bare sådan lige pludselig ud af det blå. Ja. Jeg husker, vi snakkede om det på et tidspunkt, hvor det også var det der med, at nogle gange ville det være dejligt, at man gav klubbens egne spillere lidt længere snor, end dem, der blev hentet udefra. Det var sådan lidt ligesom, at de skulle spille, fordi ellers så pegede pilen på sportsdirektøren, kan man sige. Ikke? Altså det kunne man godt mærke mange gange. Kunne man ikke, når man, giv mig nu den chance mange gange, ikke? Når man sad. Altså tænker du i Randers? Ja, så man kan sige, at pilen pegede også på, nå, så skulle jeg nok også til at videre. Jo, altså jeg kan huske...
Jeg kan huske på et tidspunkt, hvor man henter en, der hedder, jeg tror han hed Alain Behi eller sådan noget. Ja. En en-til-en spiller med mig, og jeg synes faktisk ikke, han var særlig god. Og der kunne jeg mærke, der begyndte jeg at blive sådan lidt irriteret over det der, som du snakker om, at han var hentet ind. Og jeg kan jo godt se det fra deres, fra sportschefens synspunkt, at han er jo nødt til at få en chance. Og Jonas, han løber derned, og han er her, han gør det godt alligevel, og han skal nok træne godt og sådan nogle ting. Men det blev sgu sådan lidt... Der kunne jeg mærke, lige med ham, der følte jeg mig stadigvæk bedre end ham, men jeg følte ikke, at jeg fik en færre chance. Nej, lige præcis. Og så skulle man altså videre. Ja, altså så røg jeg ind i en skade, hvor jeg aldrig rigtig kom tilbage også. Og ja, kontrakten udløb, og Jakob sagde også til mig, at i vinterpausen, hvor jeg smuttede den efterfølgende sommer, at der ville nok begynde at blive kigget andre veje og sådan nogle ting. Ja. Så det var en fair og en respektfuld måde, jeg gjorde det på. Ja. Så det var tiden, og det var fint. Og så er det også det der med, som du siger, du havde en samtale med ham, og det, at han ville dig. Ja. Det var lige pludselig noget nyt i en karriere, du måske også havde behov for, kan man sige. Ja, ja, det var det. Og så også, Jens Hammer, der, han var meget på mig, og jeg kunne virkelig mærke, at han ville mig virkelig gerne. Og det var fedt at opleve, og det fik også min lyst til at blive endnu større. Og så også, det jeg sådan var købt ind på, det var jo også, at jeg havde prøvet en del i Randers, og havde fået mange Superliga-kampe der. Så jeg skulle også komme ind og sætte nogle nye standarder. Du skulle være en af byggestenene. Ja, det skulle jeg. Og skulle komme ind og prøve at sætte nogle, som sagt, nye standarder, og prøve at få gjort det lidt mere professionelt. Altså, og der skulle jeg måske være... den nye Ralf P. Stig, Ken Møller, Søren P., som der var i Randers, hvor at jeg skulle være med til at bygge nogle ting op, så det blev gjort lidt på en hårdere måde, og på en lidt mere professionel måde, og lidt mere ambitiøs måde. I første division, der bliver det, jeg husker bare den sæson, fordi I bliver bare ved med at vinde. Ja. I bliver bare ved med at vinde, og man tænker, Hobro kan altså ikke komme i Superligaen, tænker man bare. Ja, det var også helt surrealistisk. Det var det, og jeg siger det bare, den opstart, vi har haft den sommer, vi havde fået klø på klø på klø. Anders Egholm var jo lige blevet hentet ind i den sæson der også. Ja. Og den sidste træningskamp, den taber vi jo. Jeg kan ikke helt huske det, men jeg mener, det er 4 eller 6-0 til Skive. Og vi tænker bare, at det her, det kommer til. Og Egholm, det var hans første træningskamp, inden vi skulle starte. Fordi han kom lidt sent og havde været lidt småskadet og sådan noget. Så han tænkte, hvad fanden er det, jeg har skrevet under på? Jeg skal væk fra det her hul. Det er skidt. Og så ved jeg ikke, hvad der skete. Altså, jeg ved virkelig ikke, hvad der skete. Vi starter med at vinde i Hvidovre. Jeg var lige blevet far og havde ikke sovet i 48 timer. Det er den hårdeste kamp i hele min karriere. Man spiller på ren adrenalin og sådan noget. Så ja, så ja, så ved du også bare med fodbold, så selvtillid, det afløser sig selvtillid, ikke? Og så, det er helt vildt. Ja. Og der blev vi bare ved med at ride på den bølge. Altså, og Jonas Dahl var jo god på det tidspunkt der til at bare lade os ride med på den der bølge og køre det på den hardcore Hobro måde med semi-professionel og gøre det på vores måde. Begynder det at gå galt i løbet af den sæson på et tidspunkt? Fordi det er det der med, man vinder, og man vinder, og man vinder. Begynder man at blive lidt shaky på et tidspunkt? Og hvad gør I der? Jamen ja, altså jeg tror til at starte med, var det bare sjovt at vinde og fedt. Og vi kører bare derud, og vi spiller for at vinde hver gang, og det gør vi, og vi vandt. Og så uden at egentlig tænke over, hvad er det, vi har gang i? Ja. Og så efter vinterpausen, tror jeg først det er, vi har sgu da en reel chance for at rykke op her. Altså, og så begynder man måske lige pludselig at tænke lidt for meget over tingene. Hvad er det, vi kan opnå her og sådan nogle ting? Og der har vi lige nogle shaky måneder der, og det bliver også lidt spændende til sidst, hvor vi er ved at miste lidt terræn og sådan nogle ting. Men for heldigvis kørt den hjem på et mål med ryggen af Mads Wilson. Ja. Fuldstændig forfærdeligt mål, men vanvittigt vigtigt mål i Lyngby. Det er fuldstændig ligegyldigt. Fuldstændig. Bare målet, det går hen. Ja, fuldstændig. Ja. Så. Fordi man kan, man kan også sige, hvis man har købt dig som rollen i målscorer,
Så har man satme fået meget for pengene. Jeg så, du er registreret for et mål. Og så er der et for Randers FC, der ligger så langt tilbage, så det ikke engang er registreret. Det er også, fordi jeg er lidt gammel jo. Men ja, det er ikke derfor, man skal købe mig. Og heldigvis for det, så er der nogle trænere og nogle sportschefer, der godt har kunne se nogle andre kvaliteter. Har du aldrig prøvet at søge det? Altså målet noget mere? Nej, det har jeg jo nok ikke. Det er jeg nødt til at sige nej. Men nej, altså det er ikke... Jeg har måske været mere på forsvarsspillernes side. Altså jeg har fået større ære i at kunne spille til nul, end jeg har kunne score. Og så har jeg synes, det har været rigtig fedt, når jeg sådan har kunne frigive noget energi og løsslukkenhed til de offensive spillere, fordi at de har kunne vide, at jeg har været et eller andet anker for dem. Du har været basen. Ja, og at de kunne måske koncentrere sig om at score målene. Ja. Så når jeg har spillet sammen med Martin Thomsen, som er blevet cheftræner nu, som scorede rigtig mange mål på den centrale midtbane. Vitu, havde et godt skud. Ja, det samme med Tidian Sarne havde jeg også et rigtig godt samarbejde med inde i Randers. Når jeg sådan har kunne se, og jeg havde også godt samarbejde med Vito, Så har det givet mig noget, fordi så er det også fordi, at de har følt en tryghed i, at de ikke skulle have haft så mange defensive pligter. Det har gjort større indtryk på mig, end at jeg selv skulle score. Det skal jeg jo se jo. Ja, det var en god violin. Superliga med Hobro, det var jo også... Jeg husker da selv, når man tog turen op på stadion der, det var, man så jo folk fra Hobro, som jeg nok højst sandsynligt aldrig har været på stadion, aldrig set en fodboldkamp næsten. Ja. I blev sådan allemands eje. Ja. Trøjerne blev udsolgt og så videre, men altså, det var en vanvittig periode. Ja, altså virkelig, det er virkelig taknemmelig for, at jeg også har været med til det der. Altså, fordi det var jo, som du siger, det var en vanvittig og vanvittig fed periode. Også fordi det kom så uventet, både for dig og dem derude, og også os selv. Men lige pludselig stod vi bare i orkanens øje, og det var mega fedt på alle mulige måder. Og vi redde videre på den bølge og den optur, som vi havde i den første sæson. Og som du siger, stadion var jo ikke klar, og alt det sejlede jo faktisk. Og lige pludselig så skulle vi spille mod Brøndby i den første hjemmekamp, og der var jo, altså vi var ikke klar til det, men det lykkedes jo alligevel, og der blev kørt mobile tribuner ind, og stadion var jo fyldt på bedste mulige måde, så det var jo bare, altså det var vanvittigt, at vi vinder den sæson, der vinder vi over Brøndby alle gangene, og FCK smadrer, FCK på i parken 3-0, altså der var så mange fede oplevelser den sæson der, Det var vi. Og også bare det der, som du siger, det var jo det genklang i hele Danmark. Og alle vidste jo nemt, at Hobro var kommet i Superligaen, og hvem Hobro var lige pludselig fra vide indtil om Hobro, så var vi blevet sat på landkort i den grad. Du vælger jo så at stoppe på topplan, kan man sige nu. Hvorfor var det nu? Det er jo altid svært. Skulle man være stoppet for et år siden, skulle man trække den længere ud. Og jeg havde en god ro i maven med at sige, at det var det. Det seneste år her er min beslutning så nok blevet modnet lidt. I form af, at den seneste sæson har været lidt... Det har været en dårlig sæson, sådan rent hobromæssigt og sportsligt. Og så også personligt har det bare været... Har det været sådan lidt en tovtrækning. Jeg har kommet lidt ud og ind af holdet, og har været ude en længere periode, og kom så heldigvis ind og hjalp med at klare skærene til sidst og sådan nogle ting. Men det har været en hård sæson, og sæsonen forinden, hvor vi rykker ned, var også hård og sådan nogle ting. Så jeg tror også, kroppen har det jo fint, men jeg kan godt mærke, at de unge begynder også at løbe stærkere. Og så har jeg bare... Det seneste års tid har der været rigtig mange spændende muligheder i erhvervslivet, som jeg har kunne mærke, at det begyndte at brænde lidt mere, og det vil jeg begynde at prøve at efterfølge lidt mere. Så der har været en lyst i mig, som også har været
som havde været opadgående for, at jeg skulle prøve at bevise mig på den anden side af kridtstregerne. Men hvad med, altså nu skal du til Vorup. Vorup. Ja, Vorup. Og ambitionen, det er jo så at komme i Danmarkssagen for Vorup, kan man sige. Hvorfor vælger du lige at spille der? Jamen altså, planen var jo egentlig bare, at jeg skulle stoppe og så spille noget Old Boys. Men nu har jeg også haft efterhånden haft 8 ugers ferie. Ja. Og som du så også vender tilbage til, så har jeg jo altid godt kunne lide at holde mig i form. Og det har jeg også tænkt over, okay, nu skal jeg starte med at arbejde i erhvervslivet, men jeg vil også gerne stadigvæk holde mig i gang, og det har altid været med til at give mig energi. Og det har jeg sådan, jeg skulle have fundet en eller anden niche, hvordan skulle jeg holde kroppen i gang, og det havde jeg sådan tænkt, at det skulle nok være ved løbeture, eller jeg købte en anden torkstræner, hedder det, som jeg skulle holde mig lidt i gang på, men det er jo ikke fordi, det er det, der er mest spændende. Altså, og så ringe til venner til mig, som er blevet trænet ude i Vorup, og vi har spillet både i Randers og i Hobro sammen, og har været tætte i Hobro, og vi altid sov sammen på hotelbesøgene i den tid, han var der. Så var det egentlig naturligt, og det havde været en god måde. Altså, de træner et par gange om ugen, og så en kamp. Så har det måske været en god måde sådan lige at udfase det lidt, i stedet for at det bare blev sådan en kold tyrker. Ja. Fordi det er klart, at jeg kommer jo til at mangle fodbolden. Det har jo været en del af min identitet og mit liv hele tiden jo faktisk. Så det tror jeg faktisk passer fint. Og så årsagen til det er jo primært, at der var nogle folk, jeg kendte i Hobro, i Vorup, og så specielt også det Svende. Ja. Men kan du gå ned på det niveau, som det jo trods alt er fra første division, og så til Danmarksserie, og så stadigvæk bare hygge dig med det, eller du stadigvæk være sådan lidt underlig oven i hovedet, hvis der er sådan, folk ikke giver sig 100%? Ja, det er jo spændt på. Ja. Det er spændt på. Jeg havde faktisk første træning med dem i går, og altså, jeg synes faktisk, det var nogle unge gutter, som gerne ville frem over isen. Så det, jeg er ikke i tvivl om, at jeg nok skal... Altså, jeg kommer også til at sætte nogle krav der. Altså, jeg gider ikke bare løbe der for at løbe der, fordi så kunne jeg lige så godt bare spille noget Old Boys. Så jeg tror også, de har også en ambition om at ville videre frem, og de har også nogle muligheder for at kan tage nogle skridt. Så jeg kommer ikke bare til at lægge hovedet tilbage og sige, hvis vi taber, så taber vi, og hvis vi vinder, så er det endnu federe, men ja, jeg spiller stadig for ikke. stadig for at vinde, det kan du ikke lade være med, det er klart. Men du vil ikke leve det her? Nej, det kan jeg ikke. Så hvad skal du så i det private erhvervsliv? Jamen, det har faktisk været svært. Det har været sindssygt svært, for der har været sindssygt mange, overraskende mange muligheder og henvendelser, sådan. Og sådan, jeg har også været opsøgende på nogle ting jo. Og det har alle sammen været ting, som har kunnet noget på hver sin måde. Og det har været svært sådan at... Som alting har jo, er det jo fordele og ulemper ved alting. Men jeg synes, der har været mange muligheder, hvor det har været spændende ting, som jeg godt kunne se mig selv i. Og det er det der med, hvis man kan se sig selv i det, så er det også noget, jeg sådan har prøvet sådan at forfylde og undersøge lidt nærmere. Men når alt er opvejet, så er det kommet til, at jeg skal prøve at være forsikringsmægler ved Willys i Aarhus. Det har været en god pakke med god fleksibilitet og sådan nogle ting i det, og udfordrende og mulighed for at udvikle mig og indfri nogle ambitioner i erhvervslivet. Men der tror jeg også, at jeg kan tage nogle af de ting med, som jeg har fået for fodboldverdenen, og dem, som jeg har praktiseret på mig selv med hårdt arbejde og discipline, pligtopfyldende og sådan nogle ting. Så det er jeg ikke nervøs for. Selvfølgelig bliver den største udfordring for mig selv, det bliver jo det der med, at jeg ikke er dygtig til det jeg gør lige til at starte med. Ja. Men jeg ved også godt, at jeg nok skal knokle mig frem til, at jeg kan forhåbentlig få succes. Og det skal du nok få. Skal vi ikke give en nokkel på det? Jo, det håber jeg. Og tusind tak, fordi du kom forbi. Jamen selv tak, det var fornøjeligt. Som altid.